børn. Helt klar til at danse lidt hiphop. I synes også, det er spændende, ikke? Ja. Yeah. Nummer 1 blev den, der havde et 13-tal på ryggen. Det er rigtig med venner, som er bukker for publikum, der sidder hernede. Og nej, selvfølgelig, hvis man er en pige. Nummer 2 blev nummer 12. Nummer 3 blev nummer 14.